Au. Hvem tror du, jeg skal ringe til i forhold til det med bilen? Ej, okay. Er det to forskellige vægte? Hvad står du? Jeg står og blander min EAA og kreatin. Reklame. Supreme Subs. Vi skal træne lægdag i dag, så velkommen til den her video. Og velkommen til kanalen, hvis du for første gang ser med og endnu ikke har subscribet. Så gå lige herned og tryk subscribe. Så bliver jeg rigtig glad. Ej, er der ikke sådan en scoop? Jo, der er sådan en scoop. Ej. Så det lugter sådan lidt af fisk. Hy for helvede. Og jeg har lige kværnet min sidste måneder for i dag. Fordi jeg er i gang med en lille challenge for mig selv om, at jeg skal skære ned på mit monnerforbrug. Og jeg må i den her uge max drikke 3. Og det har jeg så lige gjort. Klokken den er 2:30. Jeg drikker bare pre-workout i stedet for. Jeg drikker ikke pre-workout. Kan I godt høre, ikke? Jeg gurt ikke styr på. Men I kan shoppe med min kode Zoom 10, fordi at jeg er blevet ambassadør for Supreme Subs. Så shaky shaky. Ah, skal vi tage en lille chit-chat om, at jeg nu er... Hvad er det? Er det 3,5 uge ude fra det nye DBFF, som foregår i Herning? Og hvordan går det hele? Det skal vi snakke om. Men vi gør det under træningen, så lad os komme i gang nu. Den er allerede bare irriterende, jeg kan mærke, at den hopper. Måske skal jeg sætte den herhen. Extensions for lige at varme baglårene op. Jeg synes, den her faktisk er begyndt at blive fucking god. Så et godt cue til, når du laver den her, det er at fyre forlårene ind i puden. Du skal trække det op frem for bare at hoppe op med overkrop. Føles gode. Nej, det er dejligt. Også fordi jeg føler mig altid for lav til maskinerne med sådan lying og seated. Altså, jeg kan stadig mærke det, men det her, det er bare... Luksus, så jeg ikke engang lige nået vægt på. Vups! Ej, det er luksus, luksus i min baglov. Jeg kan lige se, hvor mange uger vi er ude. 1, 2, 3. 3,5 uger ude for det nye DBFF. Og det vil sige 2,5 uger ude for Original. 4,5 uger ude for Sverige. Hvis jeg tager de shows. Hvis vi starter ud med rumænsk. Lidt mere faktisk stivbenet. Så virkelig få gang i de baglår. Okay, jeg starter lige med et opvarmningssæt bare med stangen. Hold lige om at hente mine straps. Straps fra NA og Make It. I køb dem inde på Naturlig Atlet. Og brug min kode. Zoom 10. Vi tager første workset. Og vi skal have 8-10 reps her. Og det skal bare føles lækkert. Jeg var sindssygt træt på det sidste. Eller sådan on and off faktisk. I løbet af dagen, så kan jeg være mega frisk, og så kan jeg lige blive ramt af træthed. Og lige nu er jeg fucking træt, faktisk. Det er ikke meget, du får sovet. Nej, jeg får ikke sovet særlig godt. Altså, min søvn er jo altid skrald, men jeg føler, at den har været... Enten er den bare blevet værre, eller så er det bare, fordi den har været så skrald i så lang tid. Det er også derfor, at jeg har lavet den her lille challenge for mig selv med Monster. Jeg tror godt, jeg nogle gange kunne drikke 6-7 på en dag. Og så vender kroppen sig jo til det, og det forstyrrer jo helt sikkert også ens søvn. Og det skal optimeres, fordi jeg føler virkelig, at min krop også har været stresset. Og der har jeg bare kunnet se, hver gang jeg har fået prioriteret min søvn, så responderer den bare godt. Of course, det giver mening, men altså det der med, at man tænker nogle gange, går den, så går den. Nu har jeg været på diæt i hvad, 35 uger. Og så har jeg været på pre-prep inden, som var cirka 3 måneder. Så 11 måneder, hvor jeg har været på sådan forholdsvis restriktiv plan. Og 8 månederne har været i et stort kalorieunderskud. Det begynder at kunne mærkes, det siger jeg bare. Men jeg glæder mig også til showet. Virkelig. Men jeg glæder mig rigtig meget til, at mig og Gud skal ud og rejse til USA. Der skal vi lave nice content til jer. Hvis I synes, jeg skal lave en kalorie-challenge. Så skal I fucking like den her video, og så skriver I lige challenge ned i kommentaren. Jeg skal lige tisse.
seriøst. Jeg lavede jo også sødefest her i morges, hvor at jeg drak en måned, og så drak jeg en af dem her med elektrolytter, og så drak jeg 2,5 vand. Så det er ikke for sjov, at jeg skal tisse meget hele tiden, vel? Hvis min ankel, den gør så ondt. Og læg på grund af cardioen, og så også fordi, at når jeg så først gør noget skævt, så begynder min krop bare at kommentere sådan at blive ved med at gå i de sådan skævt med min fod, ikke? Og hofte. Så nu har jeg bestilt tid ved Fix You. Jeg skulle lige tage tilløb. Jeg ved, hvor ondt det gør. Men jeg ved også, hvor godt det er. Okay, vi skal til øvelse nummer 2. Og det er... Jeg tror ikke, I kan gætte det. Head to the thrust! Okay, vi skal have 6-8 nu. Skal vi have en 8-10, og så skal vi slutte af med 12-15. Mønt. Vil du have en peachy booty, ikke? Så siger jeg bare, hip thrust er din bedste ven. Challenge, I'm running through the flames. They want the bloodshed. Well, I can give them more. Cause when I'm on the field, you know it's game on. I'm getting recognized. Jeg skal godt have smidt en ekstra skive på, tror jeg. Hvem tror du, at jeg skal ringe til i forhold til det med bilen? Jeg gik faktisk ud en gang på vejen herhen. Og så er jeg bare sådan der, fuck, skal jeg holde i kø? Så jeg prøvede bare sådan at køre på koblingspunktet. Men planen er jo egentlig original, det nye DBFF, NBC i Sverige. Men jeg har seneste uger gået og overvejet, om jeg kun skulle tage DBFF. Både fordi det er det show, som jeg egentlig hele tiden har besluttet skulle være sådan showet her til efteråret. Grunden til, at jeg også lagde både en forårssæson og efterårssæson, fordi jeg havde jo DFNA, som kun ligger om foråret, og så DBFF, som kun ligger om efteråret. Og så tænkte jeg bare, ej, men så samtidig kunne jeg også tage NPC-showsene. Men jeg føler virkelig, min krop, den har været sådan, den bare været stædig, og den har været træt. Det nye DBFF, det er jo showet, jeg gerne vil, så det skal jeg 100% til. Men om jeg så tager de shows i Sverige, det tror jeg først, jeg finder ud af, når jeg kommer dertil, faktisk. Jeg skal jo derhen, fordi jeg har atleter, der også stiller op, ikke? Jeg føler faktisk også, at min krop, den samme vej nu her. Men det er jo bare spørgsmålet. Går det hurtigt nok? Det må tiden jo vise. Kurt kan lige sætte billedet ind her af min form her i dag, som jo er så 3,5 uge. Så det ser jo godt ud. Jeg tror bare det der med, at jeg har billedet af min senevægt i hovedet, fordi det er jo det, jeg lige kommer fra. Hvor da jeg preppede mod DFNA, der kom jeg fra en off-season, så hver uge blev det jo vildere, vildere, vildere. Så i min erindring er det jo bare sådan, ej, burde jeg ikke stå endnu skarpere nu? Og det viser jo igen bare sådan, den her sport, ikke? Den kan jo nogle gange bare være sådan helt, man siger sig helt blind. Man bare, ej, jeg er ikke tør nok. Shoot my shot for the kid back. Flip that L, that's a mismatch. Champion rings, that's B-Rex. Got that delta on relance, that's too too easy. I'll make it look too easy. Too easy. I'll make it look too easy. I made the flow and I'm floating. I made the wave and I'm boating. I'm at the way and I'm coasting. Men altså, jeg har det godt. Jeg vil bare lige dele ud til jer, at den her efterårsprep har min krop fandme været stedig. Men jeg havde lige et diet break jo på de der 4 uger. Og det er sådan svært at sige sådan det der med, om man bare skulle have fortsat diæten og så bare cruiset ind. Men jeg tror mentalt var det rigtig godt lige sådan få et diet break. Men det gjorde måske også, at kroppen sådan har endnu sværere ved at finde hoved og hale det der med, man lige når at komme op. Og så sådan, at den tænker, nice. Og så man den bare moser på igen og siger sådan, nu skal vi ned igen. Man tænker nok, så bliver godt. Jeg har lige fået billede af tilsendt i går af Holberg. Ikke af Holberg, fra Holberg. Som jo laver min bikini til det nye DBFF. Og ej, der er det selvfølgelig kun farven og skålen, så der er ikke sten på endnu. Men den glæder jeg mig til at skulle have på. Hun har fået nogle nye skål hjem, som skulle passe bedre til mig i forhold til barmen. Fordi jeg jo har no boobies. If you think it's that easy, you do it. Right. I've been ill for 4 seasons, I'm fine. In this game, I can tell that you blood. State to state, it felt like that I'm torn. En ny øvelse her på kanalen. Eller ikke øvelse, i hvert fald en ny maskine. Bell squat, men jeg laver det med det her V-greb. Man ved, når man har fået den på, kan man også få den af. Den lige har byttet den forleden ud med V-squatten, så var den bare fucking nice. Og måske jeg super sætter den med abduction, fordi at vi har lidt trowly. I really thought I'd have it all by now.
not be a failure if I don't. That's when you say, hey, my love will know we're near the end. I foregår, kender godt, derinde på Facebook, der kommer de der minder op. Så fik jeg faktisk et minde om, at på den dag for 5 år siden, der havde lavet sådan et post om, at jeg droppede min prep mod DM. Så det gav mig sådan helt, oh my god, hvor er det crazy. Og nu får jeg mulighed for det, fordi der til det nye DBFF, der har de kvalifikationskonkurrencen der om lørdagen. Og så om søndagen er der så DM. Så det var bare sådan helt, at det vildt nok, jeg kan huske, at jeg stoppede preppen der, og jeg var sådan helt, oh my god, nej, ej, det er forfærdeligt. Og så ville jeg gøre det året efter, og så var der lockdown, var der ikke, og så lukkede forbundet, og nu er det sådan kommet op igen, så nu har jeg muligheden. Det var også der, det hele det startede. Og hvis det her skal være min sidste sæson, ikke, så ville det, være helt crazy at lige prikken over i'et og få lov til at slutte der. So I went down to the water, found my faith, because I don't wanna be stuck in the good old days. That's when you say. Det er jo den her 5% også, hvor man kan mærke, at al hver bevægelse er bare sådan, kontakt. Vi skulle have lavet den her øvelse i smittetid, men nu laver vi den med fristang. Vi skal lave reverse lunge. Det kender I også her på kanalen. Og vi skal have 2 sæt. Annelie. Et godt tip, hvis det er, I føler, det er svært med balancen, fordi det kan det godt være. Så have sådan nogle her safety bars. Så når I går tilbage, hvis nu det er, at I føler sådan en ubalance, så ved I, den lander ikke længere ned end det her. For nogle gange kan man sgu godt begrænse sig selv, hvis man tænker sådan, ah fuck, hvad gør jeg, hvis jeg lige får overbalance, eller lige er ved at skøjte rundt. Så siger det småkage, og så får man sådan en flad næse af mig. Au, for helvede. Au. Men godt, jeg ikke tabte den der skive. Kunne lige se det? Faste work that. Jeg vil tænke over, hvad for en ben jeg skal starte på. Altså starte med jeres svageste først. Ja, okay. Er det 2 forskellige vægte? Ja, det er svært. Det er også underligt, ikke? 20 kilo burde være 20 kilo. Altså den her vægt skiver 20 kilo. Men jeg føler, at de her de er tungere, end hvis jeg tog de der bumper plates. Altså de der store, blå crossfit skiver. Er det ikke underligt? Jeg ved, jeg ikke er den eneste, der har det sådan, by the way. Til det nye DBFF, der stiller jeg jo i bikini. Og det gjorde også til DFNA, hvor jeg fik at vide, at jeg var lidt for muskuløs. Men selvom at det er de samme poseringer, som jeg skal op og lave i DBFF, så er det jo et andet forbund, og kriterierne er anderledes. Så jeg tænker, at min masse passer godt ind i bikini der. Men der stiller jeg altså i bikini og ikke i figure. Nice! Jeg føler også, at jeg er blevet mere frisk nu. Lige 70 minutter ind i træning. Og så tager jeg sidste ben. Og så skal jeg ud og PT. Jeg har 3 gange PT. Så lige Olivia på trappen. Hun skal også have lægget træning, dagens video, dagens workout. Det var ikke en dårlig træning, det var heller ikke verdens bedste træning. Det var bare sådan, ja, den var der. Men det er også det der med, fordi på det sidste, der har jeg virkelig sådan haft travlt, når jeg skulle træne. Så sådan det der med, at jeg har haft en bagkant. Og når jeg har de, hvad kan man sige, de dage, hvor jeg ved, okay, jeg har kun den her tid. Så for eksempel, ligesom jeg gjorde ind i squatten, hvor jeg supersættede med abduction, den var egentlig tiltænkt, at jeg skulle lave hver for sig. Dem slår jeg lige sammen som et supersæt. Bum, sparer noget tid der. Og sådan er det bare nogle gange. Også for mig. Så tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, at I fik noget ud af den her video. Også et lille indblik i, hvordan det er at være på prep så lang tid. Jeg har det mega godt. Jeg er også træt, men jeg glæder mig til om 3,5 uger, så står jeg i Herning på scenen i flot bikini. Så husk, like, subscribe, og så ses vi i næste video. See you soon.